Vi spiller minigolf, og jeg har lukket Sanne med til at spille minigolf. Yeah! Yay! Glæder mig, jeg elsker faktisk minigolf. Det er også rigtig sjovt. Selvom du altid har vundet over mig, når vi rigtig spiller. Men nu har du chancen for at vinde. Jo, Det røg ud i skoven, mand! Nu er det mig. Vil du også skyde mig ud i skoven? Ja, må jeg? Ja, for jeg har jo skudt med din bold nogle gange. jeg røg ud af spillet, mand! Du har den rigtige retning. Du har ramt ned i skovstenen på et andet hus! Undskyld, jeg er vi på skovtur! Ja, den er god, den er god. Ja, den er så god. Den har den rigtige retning. Ja. Ja, så skal jeg. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi, du vil abonnere. Det er gratis og hjælper os rigtig meget. Du kan også finde dit helt eget Sanneville Family Merch ved at trykke på det øverste link i videobeskrivelsen. Og jeg tænker... Winterland. Jeg tænker, skal vi ikke starte fra en ende af? Jo. Og så starter vi med den, der hedder Grassland. Så kan vi spille Winterland den anden gang. Okay. Ja, så går vi i gang. Vi kan ændre navnet. Har du prøvet det før? Jeg har kun lige hurtigt lige prøvet at se, hvordan fungerer spillet. Okay. Men ellers har jeg ikke. Skal du være først, eller skal jeg? Jeg skal være først. Du skal være først. Skal vi ikke bare... Vi kaster os ud i det. Lad os gå i gang. Se, du styrer den der, ikke? Ja. Og når du så har bestemt dig for retningen, så trykker du der. Altså der? Ja. Okay. Hvor er hullet? Hullet er der, hvor... Der er den røde er. Ja, der er et flag i hullet. Så skal du lige sidde helt stille, fordi jeg læner min arm. Yes. Okay. Og så skal du trække tilbage. Ja, og så bestemmer du selv, hvor meget fart. Det skal man lige... der var meget fart. Ej! Oh my god, du røg ud over kanten jo. Okay, jeg skulle lade dig starte. Jeg troede, du skulle have meget mere fart på. Ja, ej, man skal ikke prøve sådan her. Det var lidt mere med følelse, ikke? Det var lidt mere med følelse. Ja, man skal lige hit ud af det, ikke også? Ja. Nu ved jeg, hvad det handler om, ikke? Du starter fra start der, ikke? Nu ved jeg, hvad det handler om. Ja, og så ikke så meget. Der var også meget fart på. Jeg har alt for meget fart. Du er tilbage til start. Må jeg sige igen? Nej. Jo, det må du, fordi du er... Nej, det må du ikke. Så er det mig. Jeg bestemte dig, det er meget sjovt, men det... Boom! Han er umulig at spille imod. Nu skal jeg nok vise dig, hvad jeg kan. Du skal lige lære det, ikke? Jo, og så får du chok, når du ser, hvor god jeg faktisk er. Ja, det var bedre. Meget bedre. Vi skal lige have lidt vind. Igen? Ja, det må du, fordi jeg har ikke flere slag. Du skal nok nå derned. Oh my god. Ja, sådan. Sådan. Nu ved jeg, hvad det handler om. Yes, det er det. Se, det her, det har jeg jo så ikke prøvet, fordi jeg har kun prøvet lige på det første. Skal jeg vinde over dig? Ja. Det er jo noget med timingen, kan jeg se, hvornår man skal skyde afsted. Man skal igennem. Hvis jeg skubber til dig. Det er okay. Det var fordi, du har sådan nogle lange ben på. Så er det mig. Det var faktisk for dig, jeg skød. Det skal du ikke gøre, Thomas. Det er snyd. Okay, så må du skyde for mig. Det gider jeg da ikke. Så kører jeg altså en træstamme. Jamen, så gør det. Okay, det var lige så godt. Nu tager jeg mig selv. Ja, så tager jeg lige dig selv. Det er mig. Hvorfor er det mig nu? Nu spiller Måske. Vi bare, ikke? Ja. Okay, så nu. Det var da okay. Jeg kom da igennem det første. Ja. Kom igennem første forhindring. Jeg synes også bare, at jeg havde gjort det lidt nemmere for dig. Er du det? Ja. Det er ikke bare noget, du siger, vel? Nej. Ja. Nej, det var lige før, du blev skubbet afsted der. Ja. Jeg synes bare, jeg havde sat mere lige for dig. Det? Ja, det synes jeg. Okay. Men nu vil jeg da gerne bare lige vinde over dig et spil. Det vil jeg faktisk blive glad for. Så er jeg da kommet igennem i hvert fald. Ja, det kommer jeg altså også. Nej, se de fine åkander der. Der blev du skubbet igennem der. Ja, så må jeg igen, ikke? Nej, så er det mig. Så er det mig. Jeg vil bare så gerne prøve at vinde over dig. Der er sikkert mange huller endnu. Ja. Du er på den rigtige side nu. Ja. Man skal jo lige lære det, ikke? Og jeg føler også, at du spiller jo en del mere end mig. Det er klart. Jeg har nok også... Lidt mere erfaring. Bare en lille fordel. Ja, men nu... Det er dig. Nu vil jeg lade være med at røre den. Det er din tur. Er det mig? Ja, og flaget er ligesom oppe på en top, så du skal over en bakke, kan jeg se. Men jeg skal jo sigte efter det der flag. Ja, det skal du. Og så skal du nok have meget fart på, for ellers så lidt mere fart på. Det er for lidt. Enten for lidt eller for meget. Det er altså lidt tricky, det her. Det er svært. Ja. Du er næsten tilbage til start, skal jeg? Tak for oplysningen. Okay.
Du skal da heller ikke lade vandet. Jeg vidste ikke, der var vand også. Ej, for meget fart på her, Rasmussen. Okay, det skal okay. være med følelse. Ej, hvorfor er det dig igen? Det er mig igen, for jeg er længst væk. Jeg tror, det er det. Ej. Der er noget snyd, du. Ej, du kan også gå den vej under. Vi skal denne her vej. Måske er det nemmere. Det tror jeg. Okay, vi prøver. Jeg tror, det her det er vejen, tror du ikke? Jo, det ja. Er det, mand. Så skal jeg bare lidt mere fart okay. på dig. Jeg synes ikke, jeg tager lige den vej også. Det var godt, vi fandt ud af det. Nu prøver jeg ja. Lidt mere fart på. Det er flot. Ja, jeg kommer op i nærheden af dig i hvert fald, ikke? Nej, det er mig. Ej, hvorfor siger du det? Så får jeg ikke lov. Jeg ved det ikke. Det er jo ikke Thomas, mig, der bestemmer. Nu bliver jeg endelig bitter noget. Nu skal du lade mig spille, du. Så mig. Vi nærmer os. Ej, var det flot med vandet. Ja, det er rigtig fint, det her. Nu skal jeg godt nok lige komme efter dig, du. Hvor er vi? Hvor er vi? Ej, hvor er vi? Jeg er okay nu. Ej, jeg tænker på det. Meget tæt på, mand. Hold da. Det ender der med, at du vinder den her, mand. Ej, det håber jeg. Nej. Stop! Hvad kan du nu? Ej, det var ikke nok. Jeg er så glad. Jeg har fået en reel chance. Ja, det har du. Hvor er han? Ja, du ligger omme bagved. Ah, den er perfekt. Jeg vandt om Thomas. Godt klaret. Det er første gang, det sker. Ja. Men nu ved jeg, hvad det går ud på. Nu har jeg virkelig en reel chance for at slå ham har i minigolf. Og jeg håber så meget. Ja. Jeg har aldrig kunne klare ham fysisk, når vi er ved at spille. Nej. Ej. Nu håber jeg. Hvorfor skrider du for mig? Ej, undskyld. Ej, nu skal du altså stoppe, Thomas. Undskyld, jeg så ikke, der stod Sanne. Jeg føler, du snyder. Okay, undskyld. Se, du bliver ved nu at øve dig. Se, nu skyder du. Ej. Ej, ja, undskyld. Nå, tak for det. Ja, du skal jeg skyde dig i? Det. Ej, var det din? Ja, jeg skød min i. Så giver du mig ekstra undskyld. Slag. Ved du hvad, du må skyde med min kugle næste gang. Du må skyde den. Må jeg skyde med din kugle? Tusind tak. Det er din tur. Nå, tak. Er du sikker, der står Thomas? Der står Sanne deroppe. Det er fordi min kugle ligger oven i din. Vil du lade være længere om på mig? Jeg prøver altså lige at... Det røg ud i skoven, mand. Nu er det mig. Vil du også skyde mig ud i skoven? Ja. Ja, jeg har jo skudt med din bold nogle gange. Jeg røg ud af spillet, mand. Og nu er det mig igen. Der er en regnbue. Nu støver jeg dig selv. Kan du se regnbuen, skat? Det var før en regnbue. Okay, men der var vi også meget langt ud af banen. Okay. Ja, vi skal jo helst blive her. Nej. Man skal helst lige komme derop og ligge her. Tak. Den er lidt svær. Så er det dig. Ja, den er lidt tricky. Ej, Sanne. Lidt mere fart. Det er fordi, jeg prøver at komme op og ligge derop. Det var meget smart med hjørnet. Ja, det er en god idé. Beliggende. Det gør jeg også lige. Ja. Ej, der er alt for lidt fart på. Der skal lidt mere knald på den, om man så må sige. Ja. Jeg håber, vi er på rette vej her. Jeg tænker, at det er en mølle, god idé. Det er meget sjovt. Brug den der, ikke? Ja, hjørnerne. Ej, det er flot, ja. Det kan jeg godt se. Du er god til at ruste selv. Nej, det var spillet, der var flot. Ej, der skal lidt mere fart på. Hvad? Ej, prøv at se her. Nu skal vi passe på ikke at ryge ned på den anden side. Kan du se det? Ved du, jeg tror, jeg skyder den herop. Og du kan kryge lige ud og ned. Ja, det er det. Hvis jeg nu gør sådan her. Ja. Bum. Nej. Ja, den blev der. Så er det dig, Skam. Så heldig, som noget kan være. Det er den anden vej. Okay. Ja, sådan der, ja. Det var sådan, det skulle være. Ja. Prøv at se her. Man skal lige passe på her. Du kan også prøve at kæmpe. Det kan jeg da godt se, ja. Nej, det er det. Men jeg tror, du klarer den. Det var tæt på. Jeg tror ikke gå for meget til den ene side, for så vil jeg ryge ud over kanten. Der er jeg. Du rønnede vandkanten. Nej, jeg tror så, du skal starte forfra. Thomas, det håber jeg godt nok ikke. Jeg tror, du starter forfra, skal jeg? Nej, du starter der, hvor du var fra sidst, ikke? Okay, tak. Så... Ja, den er god. Sådan. Nu hører det, for du ser en rest. Prøv at se, så brugte jeg den derovre. Så ryger du ikke ned på den anden side. Ja, den er god. Den er rigtig god. Stop. Wow, og du ligger lige for. Du kan faktisk få den i hul nu, hvis du... Ja, hvis jeg er god, og det er jeg. Gør dig lidt umage. Og det gør du jo. Yeah! Ja! Flot, skal jeg. Ja, jeg vil lære det. Ja. Hul nummer 6. Oh my god, hvordan kommer vi derover? Jeg vil bare så gerne vinde over dig. Jeg føler bare, at du har meget... Ej, det er dig. Undskyld. Ej, nu skal... Undskyld. Nu stopper du, Thomas. Kan vi gå tilbage her? Nej, det kan vi ikke. Nu er det mig. Ja. Du har da altså med at tage min tur, skat. Ja, undskyld. Nu har jeg jo bestemt, hvor du skal skyde henne. Jamen, så siger jeg da bare tak. Ja, ikke for meget fart på. Så ryger du ud af banen. Ej, hvis jeg altså kunne have ramt i mål. Den var ellers god. Ja. Nå, den går også op ad bakke der, simpelthen. Hvad, du skal lige afprøve. Jeg skulle ikke have sagt, at jeg skulle være først. Nej, man kan lige lure banen, ikke? Hvad jeg gør? Ja, det kan jeg også. Måske skubber du til mig? Nej.
Ej, det var også lidt snyd. Jeg havde set, at der var en bakke. Det vidste jeg jo ikke før, faktisk. Nej. Susanne Rasmussen, tag dig sammen. Jeg tror, næste gang vi spiller, så får jeg lov til at starte. Ja, fordi så har jeg også en chance for at se. Nej. Jeg tager mig sammen nu. Ikke så voldsomt. Ikke så voldsomt. Ikke så aggressiv, Susanne Rasmussen. Ja, den er god. God. Tillykke. Tak, Elina. Tak. Det er din tur. Ja. Oh my god, hvad er det? Jeg tror, vi skal op over en kæmpe bakke. Der skal jeg nok fart på. Åh, der er et loop. Ej. Du var lige ved at få den i. Og jeg kom tilbage igen. Du kom tilbage igen. Du var lige ved at få den i... I hul? Ja. Kom du tilbage igen? Ja. Nå. Det er jo noget med, at man skal bruge den rigtige fart, og så... Er det nu mig? Nej, det er mig. Nej, det er mig. Hvorfor er det hele tiden der? Det ved jeg ikke. Men det er jo svært. Det var tæt på. Så skal jeg have den nu. Hvis jeg skal have den. Ah, der er den grønne stram, jeg kan skyde efter. Ja, ja, det er det. Det vidste jeg altså ikke før nu. Nej, men det er jo fordi, at flader det op. Ej, det er svært, det der. Det er ret svært. Nå. Nå, det er dig. Nu skal jeg bare have den. Ja. Ej, kom jeg tilbage? Nej, du skal bare lige... Så skal du passe på, ikke at sætte for meget fart på. Nej! Nej! For søren da. Kom så. Thomas, nu kan jeg slet ikke. Ej, du er ude. Kom så. Kan jeg tilbage igen? Ej, nu må jeg virkelig tage mig sammen, Susanne Rasmussen. Nu er den der, Thomas. Ja, den er der. Nej. Jeg græder nu. Hvis ikke jeg får den, så tror jeg simpelthen, at jeg begynder at græde. Det kan jeg altså godt forstå. Ja. Nu synes jeg snart, det her er pinligt, og det er akavet. Og selvfølgelig, jeg tænker, hvad kan hun? Ingen skid. Nej, skal jeg kæmpe på ved? Den er god. Sådan der. Nu er den der. Fordi nu skal du skyde på tværs der, ikke? Jeg kan godt stå. Det var godt, du ikke røg ud. For fanden, hvad er det, jeg er ude mod? Jeg siger til at spille med dig. Ja. Jeg kan ikke engang ramme hullet. Der var den. Det var godt. Ej, nå, det er dig. Det er dig, skal jeg? Jamen, jeg kunne ikke huske, hvor langt den ned. Jamen altså, spørgsmålet er, prøv at se her. Du har set fladet hernede, ikke? Ja. Så jeg tror, man skal skyde over her. Man skal... Jeg skår i Hold da op. Men du når jo at se, når man skal lige have det mere fart på, ikke? Eller hvad? Er det... Nej, det er dernede. Nå, så skal jeg bare skyde hernede, eller hvad? Man kan jo ikke se, hvor man skal skyde hen. Det er det, der er det... Ej. Det er det, der er det svære. Nå, man kan zoome ud også. Nå, det vidste jeg ikke. Nå, det var meget bedre. Ej. Okay. Nu kan vi se noget, Thomas. Så bare hernede. Okay. Så er den der. Ja. Er det mig igen? Det er dig igen. Du er virkelig god til at finde ud af, hvordan det hul er. Ej, nu kører den tilbage. Ej. Nå, så er det mig. Ikke for meget fart på, så rører du ind i møllen derovre. Ej! Eller dernede, ja. Okay, der er en bakke her også. Ja. Det skal man lige vide. Nej. Okay. Så er det mig. Nu ikke skal jeg virkelig tage mig sammen. Ja, den er god. Det var godt. Det var godt. Ja, ikke så meget fart på. Nej, og så jeg skal have lidt mere fart på her. Ja, og ikke for meget. Og ikke for meget. Ja! Ej, var du god, mand. Tak. Så er det din tur. Og der er to bakker. Nå, for søren. Det var den første bakke der. Jeg skal lidt mere fart på, ja. Det kan jeg godt se. Jeg skal en del fart på. Og så er det vel ikke, fordi så ryger det over i skuret derovre. Ja, den er god. Og så er den lidt... Det er en lidt højere bakke, den næste. Ja, okay. Ja, den er god. Ja. Ja. Boom. Godt glad. Sådan. Jeg er bare glad for at få ramme hullet. Og det er dig. Og så kom ned ad bakken. Ja, det kunne være godt ellers. Jeg skulle faktisk have lidt mere fart på, ja. Så den kunne have kørt. Jeg tror, jeg tager den dernede. Bare du krøvet over, så. Ej, var du smart! Ja, så er der også en dernede. Ej. Nu har jeg en chance for at slå dig, ikke? Ej, det er dig. Det er mig igen. Da var du for dobbelt slag i forhold til mig. Nej, den tæller jo slagene dernede, ikke? Så jo flere slag man bruger, jo... Ja. Okay. Kom så! Jeg hæpper på dig. Kom så! Ja! Du er sød, du. Ja, jeg prøver at hæppe på dig. Du er sød. Så. Den er med ledenhed med mig. Ja! Ja, jeg vil skyde den der. For du kan se, der er ikke noget hegn her. Nej, så var den røg. Så rører der ned i ingenting. Nu kan du se flagstangen. Ja. Ja! Super! Men jeg vil så gerne prøve at bare én gang at klare. Men du skal ikke gøre dig med leden. Det er dig. Det er dig, jeg skal. Og du skal have den over et hul her, kan jeg se. Så skal fart på, ikke? Der skal fart på, ja. Det er du god til. ja! Det var lidt for meget fart. Du sagde, du gik fart på. Det var ikke skønt op på taget, vel? Nej. Okay.
Nej, nej! Det var en fejl. Okay, så var det du. Åh, det er mig igen. Nej. Okay. Hvad laver du op i taget? Jeg ved det ikke. Jeg røg ned i skorstenen. Okay. Nå, nu er det dig. Den er svær, den her, hva'? Skyd efter stangen der. Det er også den prøve. Den tror jeg var god. Ej, jeg røg i vandet! Du røg i vandet, desværre. Ej, det er så sjovt, du. Ja. Kom så, Thomas. Så er det mig. Giv den gas. Ja, og så alligevel ikke for meget, vel? Nej. Men så røg du vandet. Ej, jeg håber på, at jeg kunne være land på den anden side. Okay. Kigger du over kanten. Ja. Ej, for så. Nå, så er det mig. Nu må vi altså tage os sammen. Ja. Det er for pinligt. Det er simpelthen for pinligt, det her. Nej. Thomas. Nej. Ej. Den er svær, den her, synes jeg. Jeg synes, det bliver lidt pinligt, når man ikke kan finde ud af det. Ja, det synes jeg også. Jeg synes også, det er pinligt. Kom så. Ej, nu røg. Nej. Kunne du se, den røg tilbage? Ja. Den havde været god ellers. Jamen, den er faktisk svær, den her. Er det bane 10? Det er bane 10, ja. Jeg synes faktisk. Ej, hvorfor røg jeg i vandet hele tiden? Det er virkelig ikke nemt. Oh. Jeg skal det. Du har den rigtige retning. Ram. Du har ramt ned i skorstenen på et andet hus. Ej, hvordan kan jeg være så stærk? Det ved jeg ikke, du er meget stærk. Meget stærk? Meget stærk i armen, ja. Nå. Ja, men det er jo ikke så godt. Jeg skal ramme hullet. Ej, hvordan kan jeg ramme kanten? Thomas, hvorfor kan du ikke finde ud af at ramme hullet? Jeg ved det ikke. Plejer jeg godt at kunne. Nå, det er da mærkeligt. Nu er det mig. Denne. Nej. Hold da op. Skat, det er pinligt det her. Ja, det er virkelig pinligt. Ej, der er to huller i vandet, skat. Ja, der er nemlig. Du skal have meget mere fart på. Ja, og så er det vel ikke. Åh! Ej, hvor var du god, mand. Jeg vinder over Thomas. Ej, hvor var du god, mand. Jeg håber, jeg vinder over ham. Han skal falde i vandet. Please, lad ham falde i vandet. Det gør jeg så også. Tak. Ja. Ej. Jamen, det var, fordi jeg vil gerne have. Ja, det kan jeg da godt forstå. Jeg kan da godt forstå. Det er dig. Hvor er han? Du er derude. Ja, og så er det en bakke. Ej, jeg missede bare ikke. Den der, men jeg kommer tilbage til samme sted. Ja, ja. Thomas skal lige falde i vandet. En gang til. Ja. Please, fald i vandet. Eller brug taget. Nå. Og vand. Det er godt. Ej, undskyld. Du vil ikke få mig skadefro, men du vinder altid, skat. Ja. Så nu vil jeg bare gerne have en chance i mit liv, ikke? Jo. Ej, der skal ikke meget fart på det. Jeg skal slet ikke røre den bold. Ej, den er svær, den her. Please, lad ham falde i vandet igen. Det gør jeg da helt sikkert også. Nej, var jeg dårlig, mand. Lille slag. Åh! Oh! Yeah! Du vandt hold nummer 10, det er helt sikkert. Ja, og så du vundet alle de andre. Men altså, nu kan jeg slappe af og vende. Nej, den er da umulig, den her. Ikke for dem, der kan ramme ud. Hvor er tavlig. Ej, det nå, var. Men jeg tager mig da lidt at drikke, mand. Ja, skal du vi ikke tage en kold glas? Tag du en lille pause her. Det tager vi sin tid med ham, Thomas. Ja, se, der brugte jeg 12 slag, og det var. Nu røg jeg ud. Ej, det var sødt. Det er din tur. Nå, nu jeg skal se. Nu vil Thomas jo ikke smitte mig mere, fordi nu ved han er konkurrent her. Nå, det er sådan, man skal. Du skal ikke have efter. Bare fordi jeg blev god. Ja. Jeg gør det samme. Ja, jeg har fået lidt mere selvtillid. Jeg tror, er det mig igen nu, eller hvad? Hvorfor får du hele tiden? Du har godt set, skat, du får dobbeltslag. Sådan der. Det er bare, jeg føler, at du rammer hullet før mig, fordi du hele tiden ja, det får et ekstra slag. Ja, det kan også godt være. Det skal jeg ikke tænke på. Åh ja, du kan også skyde den derop, og så ryger den jo derned. Det er bare et lille tip, du kan bruge, eller hvad? Eller køre tilbage igen. Du kan også køre tilbage, ja. Ja! Nå, jeg skynder mig lige at klare den, ikke? Okay. Ja, den er god. Den er god. Ja, den er rigtig god. Ja, den er så god. Den har den rigtige retning. Ja. Ja, så skal vi. Ja. Tillykke. Tak. Det er din tur. Og tak. Nej. Nej, du skal ligesom rundt her, ikke? Ja. Det ligger om på den anden side der. Oh. Du kan gøre et af to ting. Det nemmeste er nok at gøre sådan, ja. Ja. Det vil jeg gøre i hvert fald. Det er nok det sikreste. For det andet, der risikerer du at ryge op ad trapperne over ved huset. Du røg ud på den anden side. Nå, ja, du skal ikke så meget fart. Nej, det kan jeg godt se. Slet ikke så meget, som jeg troede. Så du giver mig god råd nu? Ja, jeg får det ondt af dig. Det var for let. Jeg er tilbage igen nu. Det var for let. Ja, skal jeg lige have lidt mere? Men det er meget svært det her med at vide. Hvad skal vi her? Skal jeg lige skyde den derover? Jeg synes, det er lidt snydt hele tiden, hvor to slag trækker jeg for et. Nå, nej. Kan man ikke rette på det? Jeg ved ikke, om man kan rette på det. Kan du? Det kan man ikke. Nej. Skidt med det, siger jeg.
Tak. Næst for hurtigt. Nå, men den kommer næste gang. Den kommer. Sådan. Ja! Yeah! Double bogey. Nå, det er jo dig, så det lader jeg lige være med. Hul nummer 13. Flad er hernede, så hvordan kommer vi derned? Og du skal ligesom over et hul herover, kan jeg se. Jeg skal. Og der skal nok ikke for mig. Der skal nok ikke for mig. Jo, der er nemlig et lille bakke og et lille hul, tror jeg. Ja, det var måske meget smart at rykke tættere på. Skal du ned igennem det hul, der er der? Åh, det skal du da. Altså. Selvfølgelig. Ej, hvor er du god, mand. Jeg havde skudt efter den der bakke der. Ja. Måske. Jeg tror du har fat i noget der rigtigt. Jeg tror, man skal ned i hullet der. Ej, det er mig. Nej, kan se? Det er ja. Snød. Ja. Bum. Så kan du se. Nej. Du har bare set det snød. Du er helt sådan for to. Jeg viser dig bare, hvad du skal. Jamen, det var snød, Thomas. Ja. Hvis jeg har fået to slag træk, har jeg vist dig også hullet. Det var lidt ligesom, hvis jeg startede, jo, kan man sige. Oh. Hov for pokker. Yes! Sådan. Det er sand igen, og hullet er ligesom over på den anden side der. Og der skal ikke være for meget fart på, fordi der er ikke noget hegn til sidst. Åh, det kan jeg godt se. Nå, det var smart. Hvor mange baner er der egentlig, Thomas? Hvor ikke der er 18, det vil jeg tro. Så er vi snart færdige. Ja, vi er snart færdige. Åh, nå, det er nok mig igen. Nej, vi skal igennem her. Nå! Ej, så ligger din jo meget bedre. Ja, og din ligger ikke så godt. Det kan jeg godt se. Det gør den ikke. Så er nødt til at gøre sådan her. Åh ja, kan du det? Ja, det er, nå, måske, okay. det er måske det bedste at gøre, ja. Men så skal vi bare ikke have for meget fart på her. Nej. Det var tæt på, at den ikke røg. Du får den altid. Altså. Ja. Nå, du skal bare igennem der. Og ikke for meget fart på. Nej, og alligevel noget. Og så alligevel. Altså, nu får jeg den. Ja. Og så har jeg så bare brugt de ekstra slag. Yes. Og så er det altså bare sådan. Den er lige der. Ja, den er. Ja! Yeah! Juhu! Så kan vi gå videre. Yes. Dejligt. Nej, du er simpelthen ikke kommet i, skat. Nej! Nej! Ej, hvor er det pinligt det her. Altså, hvad sker der? En millimeter? Ja, helt ærligt. Værsgo. Det kunne de godt lige have givet dig, ikke? Værsgo. Ja. Nå, men det er dig igen. Den ser svær ud. Ja. Det er ligesom et flyvehop, du skal over her. Så ikke for meget fart på. Og du kan se fladet der med den grønne. Det er den grønne streg, du har. Du er professionel, mand! Næsten. hvorfor kan jeg ikke se det grønne flag? Nå, jeg sigter efter dig, så. Det ved jeg ikke. Ej, jeg røg op på taget. Nu kan du se det grønne flag. Det her. Hallo? Du rører tilbage. Jeg rører tilbage? Ja. Jeg rammer taget. Nå, så er det dig. Så er en chance for endelig at vende over dig bare i noget. Ja, det har du. Oh my god, Susanne Rasmussen, nu må du sgu snart lære at styre dine bevægelser, altså. Hvor meget fart der skal på. Den er bedre. Tak. Ej, jeg tror du skubbede til mig. Ej, dog ikke. Ja, det burde man egentlig. Ja, Sanne, kom så. Nu skal du også vende over, Thomas, fordi... Ja, den er god. Så nummer to bane, men altså, du har vundet alle de andre, så... Bum. Bum, vi går videre. Ja, du vandt med et slag, ja. Hold nummer 16. Det er dig. Ja. Ej, du skal passe på. Der er sådan et bræt. Men tror ikke, man kan skyde over brættet her? Jeg finder ud af det. Så kan du tage ved lære. Okay, jeg tager ved lære. Jeg bliver skubbet ud. Du bliver skubbet tilbage. Ej. Okay. Okay, ja. Så er lige noter. Ja. Jeg tænker, man kan skyde måske over. Måske skal du have mere fart på. Ja. Jeg havde ikke nok fart tænker, på. Man kan gøre sådan der. Wow, du er god. Jeg var lige før en røg i. Ja. Nå, det er mig igen. Ej, du er altså også for vild. Jeg kan også se, jeg er op imod en hård konkurrent. Ja. Mere fart, faktisk. Mere fart, ja. Ja. Den er lidt tricky, for jeg tror jo også... Den er nu værd at skubbe mig ned. Det er et godt sted at lægge det der, fordi så bliver du ikke skubbet. Så skal du bare skyde på det rigtige tidspunkt. Ja, måske bliver du okay. Det er måske ikke helt så dårligt. Hvor er det hullet? Ja, det er, du skal ligesom op ad den der jo. Så den ligger måske ikke super godt. Du er over et andet hul. Næsten. Ej, nu må jeg sige til mig sammen, skat. Jeg kan ikke styre det her jo. Ja, det var måske meget godt. Det er et godt sted at ligge. Ja. Nu tager man lige sammen. Yes. Ej. Hvad sker der? Den har vi spillet, den bane. Ja, tak. Det ved jeg godt. Kom så. Nu skal jeg tage mig sammen. Ikke så meget fart på tålmodighed, Susanne Rasmussen. Den er god. Okay, nu er den der næste gang. Yes. Nu er den der.
Yahoo! Super! Den er der. Ja, den er ramt, ja. Nå, det er dig. Åh! Oh. Ja, okay. Du skal rundt i svinget, og så skal du over en bakke her, ikke? Vi skal rundt om klippen, og så tager vi et spring. Den er god! Wow! Ej, man skal have mere fart på. Ja, men den er god, synes jeg. Tak, tak, herr Rasmussen. Åh, den var da endnu bedre. Nej! Nej, du starter forfra. Jeg starter forfra! Du har lige for meget Okay, det havde jeg ikke lige tænkt på. At man... Nej. Jeg håber, den ligger godt der, så. Ja. Nå. Så er det dig, der kan tage noter. Ja. Ja, du skal ligesom derovre her. Uden for meget fart på. Hvor er jeg heldig! Nej, det er ikke heldigt. Ej, så er jeg forfra ja, for... tilbage. Ja, det er det. Ej, hvor er det svagt. Nej, nej, jeg røg ud af kanten. Ej, og du starter forfra. Det er lige før, man bare så gør sådan her og skyder den ud over kanten. Det kan du ikke. Kan jeg bare ikke? Du kan prøve. Du rører den forkert vej. Ja, ved du hvad? Så skulle du have skudt over på den anden kant, måske. Så tror jeg faktisk godt, du kunne. Tænker bare, om man ikke der var en mulighed. Nej, det var for meget fart. Ja, prøv at se. Jeg tænker, hvis du skyder her, kan den måske blive skudt over. Nej, det kan man ikke, skal. Den går ikke. Den går ikke. Vi må tage den på den rigtige måde. Lang vej. Ja. Skal vi skal ikke hoppe over, gader er lavest. Nej, hvor er du god. Ja, jeg kunne næsten ikke se noget. Nu må jeg lige tage mig sammen. Ja, du må tage den lange vej rundt. Ja, ja, det er ikke så tosset. Ja! Altså, hvad er det? Skal jeg under en tunnel, eller Nej, du skal hen over. Du skal over den. Du skal... Og ikke for meget fart, jo. Nej, og du skal passe på, for du kan ryge ud over herover. Nu ryger du ud over det. Nej! Ej, du starter... Ej, jeg starter ikke forfra. Jo, det tror jeg. Jo, det gør du. Nu skal du den lange vej igen. Ej, hvor den irriterende. Prøv altså lige. Det er bedre, det der. Og så giv den måske lidt mere gas. Ikke for lidt. Ja. Nej. Ej, jeg får en chance til. Men det er bedre, end at ryge ned i mellemhullet der. Lidt mindre fart, Susanne ja. Rasmussen. Den er god. Den er god. Ja, den er god, den er god. Ja, nej, var det ikke halv millimeter før målstregen? Ja, nej, det var Are så tæt på. Are you kidding me? Ej, det er snyd og humbug. Nå, sidste hul, tror jeg, det er. Det er det sidste hul. Sidste hul. Og det er Sandes tur. Og den er svær, den der, fordi der skal du om på den anden side af den der dibidut der. Ja. Og så skal den i det op. Ja, det er bare svært. Nu er det nok nemmere at skyde den skråt. Jeg tænker, den skal have lidt... Hvad man skal ramme banden der, og så... Ja. Ej. Åh, hvis du havde ramt i mål der. Det var ikke tøj. Så tosset. Det er ret tegn. Det er nok mig igen. Ja, det tror jeg. Det har altså ikke været så tosset endda. Nej. Åh, Thomas! Ja! Ej, hvor er det godt. Albatros, hvad betyder det? Det ved jeg ikke. Så er det dig. Kom så. Ej, alt for lidt fart. Øv. Undskyld, ja, vi er på skovtur. Nej, jeg var helt forvirret. Susanne, ikke så aggressiv. Ikke så voldsom. Ikke så aggressiv, Susanne Rasmussen. Det var i vandet. Ja, du skal derud, ja. Og så ikke... Ja, den er god, den er god. Den er god! Ja! Du har retningen. Ja, den er ved at være jeg der. Jeg har forstået retningen. Den er ved at være der. Ja. Er den god? Nej. Ej, Thomas. Det er ligesom, den... Den får lige et ekstra nøk, når man rammer bagsiden der, så altså lidt mindre fart. Det der. Ej, den det er lidt for... Ja, der er lidt for meget fart på. Ja, lidt mere følsom. Bum. Ej, skat, nu må jeg altså lige klare den. Det bliver lidt akavet. Du skal lige have den ud og ramme siden der. Okay, prøv lige der. Ja, okay. Ej, jeg har lidt for meget fart på. Den får meget fart på, ja. Kom så, nu har jeg snart ikke flere skud tilbage. Den er nok god. Ej. Den rammer bagsiden med for meget fart på. Jeg skal nok. Jeg tror, det er sidste slag, og ellers så tror jeg bare, du får 12 slag. Jeg vil have den. Ja, du får den. Ja, det lykkedes. Ej, var det god. Jeg ved godt, jeg er tabt, men jeg... Sanne brugte 113 slag, og jeg brugte 68. Så. Ja, du er dobbelt så god, end jeg er. Ja. Kan vi ikke bare sige det sådan? Næsten. Du får en revanche. Jeg vil have revanche en anden gang. Det skal du få. Ja. Nå. Men det var sjovt at prøve. Ja, det var i hvert fald. Jeg håber også, I synes, det var sjovt at se på. Ja. Så kan I jo give videoen et like, og husk at abonnere på kanalen, hvis I ikke allerede gør det. Men tak, fordi I så tak, med. Tak, fordi I så med. Hej hej.